Jeg hedder Flemming Connersen og er professor på Københavns Universitet og leder af School of Global Health. Vi har set for andre epidemier, som vi også ser nu i pandemien, at de afledte effekter er meget større end den specifikke sygdom selv. Vi ser det nu de første data, der kommer på, at pigerne de forlader skolerne, tidlige graviditeter, ufrivillige graviditeter, aborter. Så eksempelvis inden for området pigers vilkår, der vil der være langvarige konsekvenser af pandemien, medmindre man meget hurtigt, meget konsekvent får styr på pandemien. Det er ikke covid-19, der skaber de største problemer, det er de afledte effekter på sociale forhold, på brede sundhedsforhold og økonomi. Det er der, den store konsekvens ligger.